mad og drikke, du er helten ikke. Her er dagens festivalmad. Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo. I løbet af Langelandsfestivalen, der sætter vi fokus på alle de forskellige madsteder, der er rundt omkring på pladsen. Og vi kigger også nærmere på det, der ikke lige er den traditionelle burger. Og nu står vi i kyllingegrillen sammen med Morten. Morten, kan du fortælle os lidt om, hvad man kan få her? Vi kan få masser af kylling. Kylling og kylling. Vi laver rotisserie-kyllinger med den hemmelige opskrift, vores egen lille. Og så har dertil har vi fritter, og så laver vi fra de samme kyllinger, laver vi kyllingesandwich, som vi også selv har kreeret. Og derudover så har vi nuggets til de små børn. Og hvad oplever du, at I sælger allermest af indtil videre? Kyllinger og fritter. Og pomfritter til de unge kamp. Vi laver rigtig mange pomfritter dertil. Så det er altså stadig populært. Hvordan oplever du ellers, at folk tager imod det her lidt anderledes koncept? Ganske glimrende. Jeg kommer fra Sjælland også, og jeg har en del stamkunder, som er i Sjælland, hvor den by, jeg kommer fra. De kommer også her. Og dem kender jeg alle sammen. Og de siger, at det er det samme som derhjemme. Men folk, de er helt syge med den kylling der. Det er den, der sælger. Vi har altså også hørt rigtig meget godt om den her kylling, og man kan dufte den rundt omkring på pladsen. Hvordan kan det være, at I har valgt at åbne en bod her på Langelandsfestivalen? Det er et rent tilfælde. Jeg bliver kontaktet af salgschefen Finn Møller i Frederikssund, hvor jeg kommer fra. Og derfra sagde vi egentlig bare ja. Og indtil videre går det okay? Ja, så langt så godt. Morten, hvor mange skal der til for at holde sådan en bod kørende? Af personale? Vi er 5 på i vagten ad gangen. Fra her fra klokken 12 til de der 03 der. Og så, ja, så giver vi den bare gas. Der er nogen, der har mange timer, og der er nogen, der har 5 timer. I må have en rigtig god festival. Jeg håber, I får solgt en masse grillkyllinger. Tak som videre. Live fra Langelandsfestivalen. Du lytter til Festival Radio Diablo.